nu har jeg arbejdet med det her kamera i næsten halv års tid. Og jeg synes, den har nogle funktioner, som de andre kameraer mangler helt vildt meget. Plus at man behøver ikke have de der store rekorder harddisk til at optage. For eksempel på sådan en CF fastkort, der kan man sagtens optage, og det er i rimelig høj kvalitet. Og det betyder, at lige meget hvor meget du ændrer farverne, så signalet ligger, hvor den skal være. Og det synes jeg, det er meget, meget vigtig faktor, når man køber sådan noget. Og specielt i den prisklasse, tænker man, okay, er det lidt for meget? Nej, fordi hvis du kigger på de andre kameraer i samme stil, så kan du sige faktisk, at det er væsentligt billigere, fordi du har alt i en. Det vil sige, du kan bruge den her kamera, er det til fodboldkamp, du skal bruge det, er det til studie, eller til reklame, eller hvad det er nu. Fordi den har alle de funktioner, der skal have plus. Du kan sætte en P4-linse, du kan bruge en PL-mount, som alle filmmænd de bruger. Eller du kan også bruge, ligesom mig, en IF-mount med zoom, som gør det virkelig, virkelig lækker at lave flotte billeder. Plus at den har den der autofokus-funktion, som den har altid faktisk manglet på de fleste kameraer, vil jeg sige. Men på den her, den gør det bare endnu mere lækker. Fordi nogle gange du står i en situation, hvor du skal bruge det her funktion, fordi du kan ikke bare holde øje, både om det er i fokus, eller om dit billedebeskæring er i der, hvor den skal være. Fordi nogle gange du skal lave en dokumentar-journalistik-ting, og du skal være lynhurtig. Og så har den der indbyggede ND-filter, som det, igen, den gør det meget nemmere. Plus, den kan også optage proxy samtidig. Så det betyder, at hvis du er i udlandet, du skal se materialet gennem fint, jamen, så sætter du bare den her SD-kort, og så sætter du ind i din bærbar, som det er lige meget, om den har 2 GB RAM eller 1 GB. Den kører smooth. Så skal du også redigere den, så kan du bare lave det hedder offline-redigering. Så derfor synes jeg, at den er rigtig god gamer og rigtig god investering.